Nej. Det er godt. Glimrende. Rigtig! Så smider til venstre ud. Amen. Men du har ikke betalt fuld pris, så der står dernede. Ind. Sparke. Ej, for helvede. Ja, nu så bare jeg lige se på min hårside. Nå, ja, jo, du ser nydelig ud. Nej, jeg tænker ikke, du forringer kvaliteten af optagelsen på nogen måde. Har du lyd på? Ja, også det. God bosse! Kom igen! Bagefter.
Nej, sommer! Kassel. Der er meget mere dominerende Vejle til at være alle de pointe, de har fået, men jeg synes ikke, Nej, indtil videre. de mangler midterforsvar i forhold til Kataminikampen. Så det kan godt være, at de har skadet, eller har nogen, der har rykket en overgang op, måske. Det, jeg synes, der er mest markant ved dem, de er gode til at finde rum hele tiden. Altså, deres spilforståelse er god, og ud og modtage den. Så med til. Kom her. Ja. Kom ind, mand! Ja, det er det! Sådan! Sådan, Lise. Godt, drenge! Det var en af dem, der skulle have scoret sidst. Det var da en, der skyldte. Har du taget et billede af det også? Hvad? Det er bøg, den er sprunget. Jeg kan ikke helt rumme og skal have styr på alle de æstetiske billeder også. Det bliver for meget for mig. Det er slemt nok at holde koncentrationen med at dreje kameraet.
undertal gutter. Kom op igen. Det er stampe på. Ja. Skal man stoppe kampen? Nej. Det skal han ikke have. Nej, det synes jeg heller ikke, man skal. Nej. Hvorfor nej? Jeg siger, at man skal stoppe kampen, når målmanden ligger der. Hvad? Det skal man vel ikke. Så jeg kan godt forstå, at Vejle ikke er helt tilfreds med det, fordi jeg har trods alt en relativt stor chance. Ja. Og det er jo ikke fordi, de bevidst skader ham, så... Jeg tror, han blev skrilukket. Har han ikke det? Op igen. Ja. Jeg skulle nødt til at rejse dig op og spille videre. Jeg har det. Hvad? Jeg har besluttet, hvad det er. Nej. Så er han nødt til at give Vejle bolden. Hvad? Det er bare at sparke op til Vejle. Ja, så ud af sidelinjen. Stedet ikke ind midt i banen. Pæt ned. Godt, Lyse. Kom ind, Lyse. Kom igen, kom igen. Tre forreste bliver lige lidt for hurtigt spillet over. Ja. Ja, Lars. Meget billigt at reservere. Nej, Lyse! Så det her skal Edin allerede på forhånd være faldet derned. De tre forreste, de står lidt for meget og kigger. Hvis de lige går ned og lukker det i bagrum, så kan de ikke komme til at spille på. Kør! Gå lidt på! Jeg tror hun. Det er bare at gå til. Ah. Med hjem igen. Kigger godt, kigger godt. Kom igen. Altså passen, de spiller i blåt i dag, jo så. Ja. Jo, det passer fint. Jamen, det er godt tænkt, at du er forudseende, og så siger, nej, vi skal bruge tøjet.
Det har ikke været godt med de røde i dag. Du glipper det første mål, altså. Ja, det er selvfølgelig på videoen. Jeg tror, det lykkes mig at få det med. Man kunne godt se, at vi kom kørende, at Vejle gav op, at Bygpastia var kommet så sent i gang. Jo, det synes jeg. Så sådan der, han står til en tæt på at se det. Få noget fat i en. Jeg mister målen. Ja. Spiller godt Vejle. Hvis det er lidt for hurtigt, jeg fik sagt før. Ja, nej. Det virker som om, at de er ved at spille sig lidt ind i det. Men det er fordi, vi kommer i undertal hele tiden. Det er det, jeg siger. De er gode til at spille i rummene og hele tiden komme i overtal. Så skal det spille lidt med. Ja, vi skal i hvert fald kunne holde den og gøre lidt mere på dem, så de ikke får den tilbage igen med det samme. Fire kage hver i. Ja? Altså man kan sige, hvis vi spiller med 3 fremme, så skal de i hvert fald binde 4 mand jo. Ja. Det var forkert. Det er dyrt, det her, der er nødt til. Det er dyrt, det her, der er nødt til. Det er dyrt, det her. Ja. Det var dyrt at se. Kører du livescore i dag? Om jeg kører livescore? Det kan jeg simpelthen ikke. Det kan ikke magte, når jeg også skal optage. Okay. Og nu er du også. Du kan jo se kampen jo. Nå ja. Så går det måske lige. Yep. Ja, vi løber imellem. Hvad? Vi løber imellem det hele. Altså, så får vi en tilbage lige med sammen. Rolig. Ja. Ej. Okay. Kom Morten! Og så til det. Rolig. Videre. Yes! Og videre. Jo, det er god nok. Kom nu, Jonas. Lige der, hvor Lasse han skal. Ej, det er ikke. Jeg vil sige, at Tobias skal holde lidt på den, og så skal Stenberg rykke længere ud. Ja, længere ud. Ja, I stedet for at han bare skubber den 3 meter længere. De lukker det ind af det. Så får du bredt ud. Rolig. Det er spændende. Og så hedder det omkring for Bjerg, skal Vel højre bak for. Stenberg der nu. Du har afleveret. Kom igen. Sommer, kom hjem! Sådan. Hvad nu? Ja, det fik jeg. Hvad? Det fik jeg. Ja, det var da helt forkert. Kom nu! Er det god? Ja, det er udmærket. Goddag, drenge! Godt spil. Så skal man bare sætte god tid.
Nå, nej, men altså, der er ingen grund til at stille sig op og tage, nu har man været så lang tid under pres, og ja, det er godt. Bare tage god tid, og lade dem blive irriteret over, at det tager så lang tid. Knold. Nu er jeg klar til at klappe igen. Jamen, hvis man lige tror, man ikke skal sparke til dum, så kommer der sådan Plus at så er der stadigvæk lige en lille smule duk på den, så bolden kommer jo. Altså, det var det, der skete for Janning også, den suttede lige en gang. Kom. Louis! Også. Der var det. Sådan. Følg med. Nej. Kom med rundt! Godt, Bjarke. Stærk. Så en lille Jens, så er... Nej, kan jeg se. Jeg var spillet ud. Det var tydeligt lige fra start. Ja, hvad den skulle. Ja. Ja, de spiller godt, nej. Og han lige kom op der. Godt. Nej, du plejede ikke den anden vej nu. Fik vi ikke den? Ja, nu bliver vi helt skuffet, når vi gjorde den. Jo. Ja, det er godt. Sådan. Ej. Kan han ikke løbe fra ham? Kom nu! Det er godt set. Jeg synes også, det var Jeg til. ved ikke, hvad de Det bruger er i ikke en armen. skide frispark. Ja, men det er ikke en skide frispark. Jeg synes også, det ser ud som om, han kommer først på bolden. Han må sgu op på armen. Jeg var også blevet sur, hvis der var blevet fløjtet på mig på den der, men jeg har aldrig nogensinde trykket foran. Så det er måske ikke helt brugbart. Så han er ikke lige et par meter, ikke ham, der står foran der. Kom søg den! Og ind igen. Hvem er nummer 10? Nummer 10. Hvor er han henne? Det er inde, han er inde i den der oppe på Vejles halvdel ved den der midterbane. Det er Mads. Det er ham, de råber Hansen op. Dumt at sige. Men Mads, det gør jeg halvdelen. Billigt det der også. Ja. Rolig. Jeg tror, det var, da de var mindre, og de var ude at spille noget 5 gange. Så kan jeg huske, at Jonas var der. Frilån, se overtårn. Jonas, han var den eneste Jonas, der med alle andre, de hed Mads. Bjarke synes jeg, det er sådan lidt... Jeg synes, det er sådan lidt sejt, man bliver kaldt sit efternavn. Han er jo bare Bjarke. Og det er så fordi, han har, det må du forklare, men hans fornavn er mere signifikant. Så. Det er faktisk fint. Og så er der nogen, der vil hævde af Hansen. Det er ikke specielt signifikant, men det er tilfældigvis det. Den eneste er, det er alle de masser, der er. Det er Så bare skiftet navn. så står du. Godt. Den er god. I får den rammen for. De er slet ikke klar over, at den kommer. Nej. De er så overrasket over, at de ikke får den. Og morgen. Kom nu, Bassam! Ja, det er udmærket.
Ja, det er vi slet ikke nærmere til det der. Nej, vi spiller på Puma. Altså, er det håndbold? Eller er de mindre? Kommer solen sgu? Det er mindre. Efter sommerferien skal vi vist op og spille. Sommer. Yes! Rigtigt. Kom igen, Sommer! Fortsæt, Stima! Den er god. Jo, den er god! Kom igen, drenge! Godt, Sommer! Sæt. Færdig igen. Så står jeg lige ved siden af en anden gutter. Pas. Ja, videre pas. Ja, i dag har jeg. Du var jo ikke, Gert. Nå, så har du også stået op. Godt. Kom. Foran, mand. Der er for stort hul for de 3 første, og så ned til de næste. Godt, Sommer. Glimrende, Sommer. Godt, Sommer! Fantastisk! Jeg kan forstå, hvordan vi kan have mine taklinger. Så pas på, Lasse. Lysmus, han skal til at besvare. Ja. Han læner sig op af den. Han hænger lidt bagefter. Han er god nok at bruge, men han skal bare ikke helt dumme. Men det er ikke dumt. Men det er ikke dumt at snyde, det er kun dumt at blive opdaget. Ja. Helt undgående. Det er sådan, det hedder. Nej, det er ikke fordi, det Kom igen. Ej, gutter. Jeg har aldrig spillet fodbold på så højt plan her, så jeg ved ikke, hvordan det foregår. Kom nu. Hvad nu, det er ratificeret i C3 Fjeldstrup, det er ikke det, man betegner som højt plan. Er det der shooting, så det er lige Kom. Godt, Morten! Stærk, Morten. Ja. Før Jannik. Nu er den. Så sparker du. Ja da. Mærke, drenge! Hjørne. Johan, har du set den? Det er en hedderkronet gammel klub, vi er i her, der har vundet meget. en Vejle, der hedder. Det var Vejle. Det hedder altså Brøndby på en af dem. Der har de nok vundet noget Brøndby. Det er lige endnu.
Nej, han er stor ham der. Ingenting. Vi får det godt godt. Der er ikke en skid. Godt løse. Ja, vi kan ikke sige, at det bliver bort. Nej, bestemt ikke. Altså, hvis vi går i onsdag, så må vi sige, så får vi lidt den anden vej den her i dag. Ja, det er præcis. Hvad? Der er klokken 10. Okay. 32. Det er koldt heroppe. Nej, det er ikke koldt heroppe. Det er lidt i læ her. Det er... Bare smid sig derovre. Ja, der. Nej! Jeg skal lige touch på ham. Ja. Han var der også i det, men han var stadigvæk lige... Jeg smid det bare. Ja, læg det derovre på der. Over bænk der. Kig op til vores vej. Kig. Altså, der er vi dybt afhængige af, at vi... Kom Jannik, Jannik. De rammer bare hinanden hver gang. Jonas, det der luge lidt. Kom nu lidt i gang. Det er godt, det der. Og så gør jeg spil. Ej, det var rigtigt. Det var godt lavet. Der gik der lige primære division i det. Den tager. Der er langt derinde. Det er Morten. Ja. Godt, Hansen. Kom, vi skal vinde den næste. Kom nu! De tre forrest. De tre der, de står rigtig meget, og vi nyder det en lille. Så kom man og lukke det der. Fortsæt! Og lukke det mellemrum der. Godt. Du får. Rigtig sidesten der. Rigtig side. Kom nu. Kom igen. Det er lidt risikobetonet. Ja, men så jeg synes, den tog til at være tættere på hende. Ja. Det er så fordelen ved, at han står dernede, og jeg står her. Ja, det kan jeg da godt se. Efter den bold. Ja. Den anden bold. Ja. Alle de der små ting, de gør der mange.
De ser simpelthen for lidt internationalt fodbold. Det var et sport,